Hej, det er Alex. Velkommen til Pathway. Det er et nyt spil, der lige er kommet på Steam. Det koster 14 euro. Det er udviklet af Robotality og udgivet af Chucklefish. Så I kan gå ind og finde det inde på Steam. Vi laver lige en ny profil her, så I kan prøve at se. Nu tager vi bare til den her væk. Så vi bare slice.dk. Jeg har lige prøvet for at se, om man kan få til at køre. Sådan. Så som I kan se, så er det sådan en pixel graphic RPG Adventure Strategy, halløjsa. Og det er et indie-spil, så det er ikke så dyrt. Så lad os prøve at gå igennem og se, om det er noget ved. Hvis I synes, det er noget ved, så kan I bede om at se mere her. Så lad os tage den New Adventure. Det er meget inspireret af Indiana Jones-filmene, og den tid, det foregår i 30'erne, det får vi godt se. Jeg har et kodex her, den fortæller mig, at jeg kan se. Og så fortæller den mig nu, at jeg skal vælge nogle adventurers her. Jeg har nogle forskellige at vælge imellem, det kommer vi til lige om lidt. Men den bliver ved med at poppe op og fortælle mig, at informationen er heroppe i mit kodex. I ser, jeg har 500 penge, og nu skal vi så vælge den første mission. Vi kan ikke gå længere tilbage, fordi det her er mission 1. Vi kan gå længere frem, men de næste missioner er låst. Vi skal klare mission 1 først. Så, den første mission hedder A Friend in Need. Casablanca, Morocco. You receive a desperate plea for help. Your old friend Morton has been adopted by the Nazis and taken to the Moroccan desert. You decide to travel north to North Africa immediately to find Morton before the Germans execute him. Okay, så det er vores opgave. Vi skal finde Morten, han er et eller andet sted. Og så kan vi gøre det nemmere eller sværere hernede. Vi kan skrue op og ned for, hvor stærk fjenden skal være, og hvor mange ressourcer vi finder, og noget med daytime. Jeg har ikke sat mig ind i det her endnu. Men det er den nemmeste mission, og det er den første, så vi tager bare den. Nu skal vi så vælge de members, vi vil have med. Og I kan se hernede, at vi har et party. Vi kan tage 2 ud af maks 4 med her. Okay, så kan vi klikke på de forskellige her. Og så herovre kan vi se, hvor meget health de har, hvor meget armor, og hvor mange det her, det er deres bravery point. Den bruger man i, når man er i slås og combat. Så se Jackson Sheffield, American Globetrotter. Sådan, han er sådan en rigtig Indiana Jones-typen her. Han har en, hvor var det, stod henne? Good aiming, bad reflexes, limited upgrade options. Der er nogle skills, han har. Ja, han har en perk, der hedder en daredevil her. Så kan vi se, hvad for nogle våben han har med. Assault rifle, en kniv. Og så noget armor, okay? Så det vil have, det er hans skills. Så kan vi tage den næste, så kan vi se, hvad hun har. Hun har en sexløber at gå ud fra. Hun har nogle painkillers, fordi hun er læge. Capable healer, flexible upgrade path. Rather fragile, mediocre aim, så hun sigter ikke ret godt. Og hendes skills, det er medical expert og engineer. Så det ved jeg ikke, hvad står der? May use engineer event options. Ja, så der kommer nogle ting i løbet af spillet, hvor du får nogle muligheder alt efter, hvem du har taget med. Så har vi Baron von B. German gentleman imposter. Så han lader som om, han er en tysker. Og vi har en Captain Piranha. Han er en smuggler. Shotgun expert. Very resilient. Fewer upgrade. Skal vi prøve at tage Indiana Jones her? Jeg tror, alle tager ham. Så lad os prøve at tage ham her. Lad os se, hvad han har skills. Resilient big game hunter survivalist. Undskyld. Så lad os prøve at tage ham med. Så vi tager recruit ham. Så er han herned. You can always rely on old Priana. Det er hans navn åbenbart. Så har vi Miguel her. Han er grenade, og han er god mod en artist. Så lad os tage ham med. Low mobility, så han løber ikke så langt. Han har en maskingevær at sætte ud til. Og nogle håndgranater. Og så en dårlig jakke. Og så den sidste her. Det er Prince Omar Abu al-Jarabi. Han samler på kunst. Så ja, lad os prøve at tage de her to. Så ser vi recruit de to. Og så ser vi continue. Nu har vi valgt dem. Skal vi se, om vi skal have noget med på turen her. Vi har ikke noget storage. Jeep storage. Vi har åbenbart en jeep, vi kører i. Vi har 10 ud af 20 benzin. Og vi har noget ammo på jeepen sætte ud til. Men vi har ikke rigtig noget at tage med endnu, fordi det er første mission. Så lad os prøve at tage afsted og se, hvad der sker. Så som I kan se, så er det meget inspireret af Indiana Jones. Det her, det er det typiske Indiana Jones map kort, hvor han flyver fra et sted til et andet. Hvis I ikke har set Indiana Jones filmene, så se dem, de er gode. I hvert fald 1'eren og 3'eren. Så fortæller den også et hint her, mens den loaded. Lad os prøve at se, hvad der sker. Nå, der plejer at komme en her og læse det op. You take a break in the provincial backwater, a few miles beyond Casablanca. This is the last output of civilization. Beyond this point, there's nothing but merciless desert. Morton is out there somewhere. Okay?
Så der plejer at være sådan en mand, der læser det op der. Han var der ikke lige den her gang, jeg ved ikke hvorfor. Men det er også ligegyldigt, jeg kunne læse det op for jer. Okay? Somewhere in Morocco, you check your gear one last time and start the engine. Your journey begins. Så nu har vi sådan et map her, og så er det ligesom et brætspil nærmest, hvor vi starter her, og så skal vi... Hvordan nu, jeg flytter kortet? Nå, jeg kan bruge WASD her. Så vi skal herned. Jeg tror, Morten er hernede. Men der er en masse felter her, vi skal igennem. Og vi står her, så lad os prøve at tage dernede. Det er det eneste sted, vi kan se hen. Så går vi ind i jeepen, og så kører vi herned. Og så får vi at vide, hvad der sker her. Somewhere in the desert, det er her, vi er nu. A structure in the distance turns out to be a tattered Nazi tent. Nothing of value remains here, and you leave. Okay? Så fordi det er 1936, og nazisterne de er ude i verden for at forsøge at finde alle mulige måder at vinde krigen på, så er det dem, der er fjenden i det her spil. Ligesom i Indiana Jones-filmene. Okay? Lad os prøve at køre herned. Jeg tror, det her det er en garanteret kamp. Det her det er en, hvor vi kan handle, trade, købe ting, og der er også en kamp. De andre ting, det er random, hvad der sker. Så lad os prøve at tage herned. Lad os se, hvad der sker hernede. Somewhere in the desert. In the distance, you see what looks like an old temple structure. You stop to investigate and realize the entrance has caved in long ago, så vi kan ikke komme derind. Okay? Så der var ikke noget der, så lad os køre derop. Det ser ud som om, der er en merchant her. Yep. A settlement. En lille by. You reach the outer buildings of a small settlement. A surprise awaits you at the center of the village. It's a brand new jeep. An ill-tempered looking man stands beside the vehicle. Så der er en ny jeep her, og der er en mand, der åbenbart har købt den. Angry man, det er så ham der. I gave a dozen good camels for this worthless heap of junk. Shame be on my head. Something is wrong with the jeep. Perhaps this is an opportunity for you. Så vi kan købe hans benzin, eller vi kan bare køre videre. Men lad os vi har kun 7 benzin tilbage. Lad os se, hvad hans benzin koster. You soon reach an agreement. The man sells you all his gas at a reasonable price. Så vi købte hans benzin. Det er herovre. Koster 125. Så får vi 4 benzin, tror jeg nok. Eller så har han 4. Og vi kan købe ammo og en kniv, tror jeg. Og noget armor. Men vi har kun 375 cash. Hvad er det her? Det er til at reparere min armor, hvis det bliver skudt. Så lad os købe noget af det. Og jeg ved ikke, om vi får brug for mere fuel. Nu har vi i hvert fald kun 50 penge tilbage, så nu kan vi ikke gøre mere. Done. Så lad os køre videre ned til den her og se, hvad der sker. An abandoned temple herovre. Muted voices rise from the heart of the secluded temple complex. You draw your weapons and decide to get to the bottom of this mystery. Unseen, you sneak up on a group of soldiers who have sought shelter from the scorching sun and the cool temple interior. Okay, så der er åbenbart nogle fjender herinde. Det er soldater, så lad os prøve at angribe dem. Assault from the shadows. Så går vi så i kampmode, eller hvad man skal sige. Nu kommer vi til den del, hvor vi skal slås. Okay, og det gør du på sådan en XCOM-agtig måde her, hvor du først skal plan, hvorhen du skal sætte dine soldater. Så vi kommer ind heroppe fra åbenbart, fordi her er indgangen, og vi kan sætte vores soldater, eller vores to gutter her, inden for det grønne område her til at starte med. Men jeg ved ikke, hvor fjenden er hen. De er herinde et eller andet sted. Der er måske hernede eller derovre, det ved jeg ikke. Men lad os prøve at sætte dem her. Og vi kan sætte dem der. Så lad os prøve at se, om vi kan se, hvor nogle af fjenderne er henne. Jeg kan ikke se dem lige nu. Der er også en fog of war, det vil sige, hvis ikke du kan se fjenden, så ved du ikke, hvor de er henne. Skal vi prøve at gå den der vej? Det kan være, der er en herovre. Ja, lad os prøve at tage. Hvem er ham her? Det er vores kaptajn. Lad os prøve at stille ham. Hvor skal vi gå hen? Skal vi prøve at gå op? Jeg ved ikke, om vi skal også søge dække. Lad os prøve bare at være heroppe. Så står vi midt i det hele og kan blive skudt på. Okay? Vi kan ikke se nogen. Og så kan vi low profile. Det koster en bravery. Her kan I se mit bravery for øvrigt. Der er forskellige skills, vi har. Det koster så bravery. For eksempel den her, hvis jeg angriber med min kniv, og jeg bruger den der, så koster det 2 bravery, men du er sikker på at få fjenden til at bløde. Det her, det stikker du dem bare. Så har vi, jeg kan skyde med min shotgun, eller jeg kan bruge, jeg ved ikke hvad det andet våben det er, det er vel, ja, jeg ved ikke hvad det der er, det er nok at skyde med noget andet. Men jeg tror ikke vi kan gøre mere lige nu, så lad os prøve at tage den anden gut herover, Miguel. Lad os prøve at gå ham, jeg er sikker på, om jeg kan komme forbi herover. Fordi der er ligesom en bunke sand eller jord eller et eller andet. Så lad os prøve at gå herned og se, om det hjælper noget. Er der nogen, vi kan se her? Nope, vi kan ikke se nogen endnu. Hvad kan han? Han kan slå. Han kan kaste en håndgranat. Dem har vi 3 af. Så kan han burst fire. Han kan skyde. Eller han kan skyde 1. Okay, lad os prøve at se, hvad der sker.
fjendens tur. Jeg kan ikke se, hvor de er henne endnu, fordi de dukkede ikke op. Hvor skal vi prøve at gå hen med Miguel? Skal vi prøve at gå herned? Kan han se nu, han kan stå? Der er en hund derovre. Næst, der er en hund der. Det kan også være en fjende. Og jeg tror ikke, jeg kan skyde på den. Hvad skal vi gøre? Kan jeg skyde? Nej, jeg kan ikke skyde derovre. Okay, så lad os... der er ingen grund til at tage ham med. Lad os se, hvad ham her han kan gøre. Det kan være, der er en hund mere herovre. Det ved jeg ikke. Det ser også ud, som om der er stoppet der. Lad os prøve at gå derned. Han kan heller ikke rigtig se nogen. Okay, lad os prøve at vente. Se, hvad fjenden gør. Nu kan vi se en mand dernede i hvert fald, og en hund. Okay. Jeg kan ikke lide at slå hunden ihjel, men der er ikke rigtig noget at gøre det. Det er en... det er en nazi-hund, eller hvad vi skal sige, så... Jeg tror, jeg kan stabe hernede, så hvis vi går herned... Så hopper han over dem der, der får han sig hød, og så kan vi prøve at stabe ham her. Se, der står, at han attacker 100%, så jeg er sikker på at ramme ham. Men det er ikke sikkert, at han dør af det. Kommer an på, hvor meget skade jeg gør. Død han er det, det så jeg ikke. Det tror jeg, han gjorde. Han forsvandt. Okay, så er det ham her. Hvad skal vi gøre? Skal vi løbe op og skyde hunden? Jeg kan nok ikke meget for det, men... Lad os prøve. Burst fire eller almindelig skud. Lad os prøve almindelig skud. Undskyld, hund. Nu kan vi ikke gøre mere. Så lad os se, hvad den sidste fjende han gør. Jeg ved ikke, hvor han er henne. Så nu skal vi finde ham åbenbart. Han er nok hernede. Lad os prøve at tage ham her. Hvor tror I fjenden han er henne, den sidste fjende? Skal vi godt nok gå rundt og lede efter ham? Lad os prøve at gå ind og kigge ind i det rum herinde. Nope. Ikke nogen herinde. Ser det ud til. Okay, lad os prøve at se ham her. Kan vi egentlig, vi kan prøve at gå herind og stille os bag ved de her krukker. Det kan være, der er hunden. Kan jeg skyde? 68%. Okay, det var fordi det var hen over de der tønder, eller de der krukker. Men jeg vandt. Reload all weapons. Ja tak, det glemmer jeg at gøre. Og så back to map. Jeg skal huske at reload, fordi hvis du løber tør for ammo midt i en kamp, så kan du ikke... så skal du reload og bruge en tur på det. Så det skal jeg huske at gøre. Abandoned Temple. Okay, så nu er vi færdige, og så søger vi så og finder nogle skatte her. Den første vi får, det er en... hvad er det? En standard gøb. Magasin. Der kan være tre i magasin. Den række 11 tile, står der nummer 2, og accuracy 67. Okay? Og den anden vi får her, det er benzin. Nice, det tager vi. Og det der, det er det vi har i jeepen allerede. Så vi tager bare alle tingene, putter i jeepen, og så er vi færdige med det her sted. Så nu er vi her og færdige. Lad os prøve at tage herned og se, hvad det hernede der er. Vi skal huske at holde øje med vores fuel. Some old graves. Behind the next dune you see a few weathered tombstones. You maintain a respectful distance, so as not to desecrate the place. Okay? Så, der var ikke noget. Det var en gammel kirkegård, og vi har ikke lyst til at have tingene i en gammel kirkegård. Skal vi tage derned? Det er en dead end. Det kan være, der er noget spændende hernede. Vi skal godt nok køre tilbage og bruge to benzin, men det kan være, der er noget godt hernede. Somewhere in the desert, you see a huge cloud of dust slowly moving towards you. Confused, you come to a stop. You soon realize that a large convoy of trucks is heading your way. It must be Germans. Så gemmer vi os. You hastily take cover in a nearby depression. Hopefully the surrounding dunes will hide you from the soldiers. The noise of the engines gets louder. After what seems like an eternity, the engine noise slowly fades into the distance, and you breathe a sigh of relief. The Germans didn't spot you. Okay, så det fik vi så ikke noget af, udover at bruge noget benzin. Så lad os prøve at køre videre, vi har været her, så det går vi åbenbart ikke ind igen. Nu er 7 benzin tilbage. A few scraggy scrubs, så vi har fundet nogle små buske. A grove of tangled bushes indicate that there must be a water somewhere around here. But you found no sign of an overground source. Okay, der var ikke noget der. Det der op, det er en kamp. Vi har lige haft en kamp, så lad os lige prøve at køre herned og se, hvad det hernede det er. Hvad har vi her? A rock in the desert. After a long exhausting journey, you take a short rest in the shadow of a rock formation that protrudes like a lonely admonished finger from the monotony of the desert. Ja, det kunne godt ligne en lang finger, det der, okay? You prepare to continue your journey after a short rest. As you gather your things, you discover a cloth-wrapped bundle hidden in the nearby niche in the rocks. You untie the bundle and your suspicions are confirmed. You have come across the secret stash of some local grave robbers. Så vi fandt nogle ting. Fedt. Så vi fandt en necklace. Den har en value.
Så det er nok noget, vi bare kan sælge. Og hvad har vi her? Og nogle Electrum Coins, det er også noget, vi kan sælge. Okay, det tager vi. Så kan vi sælge det, når vi kommer til en trader og går ud fra. Der er en trader der, så lad os køre op og se, om vi kan klare den kamp her. Husk, vi skal helt dernede i venstre hjørne for at redde Morten. Adessa Temple. Full of curiosity, you enter the temple you discovered in the endless expanse of the desert and run straight into a German ambush. They must have seen you coming. Uh-oh. Så vi blev overfaldet her. Så nu skal vi plan. Kan vi se, hvor de her de er henne? Så der er en hund der. Den ved vi ikke, hvor er. Når det er sådan en dødninghoved, så ved vi ikke, hvad det er eller hvor han er. Så er der en soldat der, og en soldat derop. Og jeg kommer ind her. What? Der er en hund og en... Okay, men så lad os stille ham. Hvor er den anden soldat, han? Han var derop. Det er ikke en optimal situation, det her. Lad os se, om vi kan klare de her to, så stiller os der. Så kan det være, vi kan... Hvem har kniven? Det her har ham her. Lad os prøve at tage den anden og se, om han kan burst fire. Kan jeg så? Åh, så kan jeg ramme tre på en gang. Okay. Health 34. Og hvor meget gør mit våben skade? Det ved jeg faktisk ikke engang. Der står ikke. Jo, 21-33. Der kan I se op under damage. Så vi tror ikke, jeg kan slå ham ihjel, hvis jeg rammer ham. Kan vi... Ej, det skal nok ikke bruge en håndgranat her. Low profile. Vi bliver nok nødt til at... Hvor meget skade? Den har 23 health. Hvor meget skade kan ham her gøre? Han kan gøre 26-34 også. Så skal jeg være heldig at ramme ham der. Hvad er det her? Shotgun blast. A conical shape in front of you. Det er nok ikke nødvendigt. Knife attack. Hvor meget gør min knife? 25-37. Så lad os... Vi nu går ned til ham her. Og stiller os hernede. Og så kan vi prøve at se, om vi kan få ham til at bleed og lose a bravery attack. Og det kunne vi godt. Du får bravery tilbage, når du gør nogle specifikke ting i spillet. Hvis du lykkes for dig at undvige et skud, eller hvis du rammer med et skud, eller hvis du gør positive ting, så får du bravery tilbage. Jeg tror, vi bliver nødt til at... jeg beklager hun lige mellem øjnene. Okay, jeg tror, den døde er det. Godt. Lad os se, hvad de gør. Og der er en hund mere. No, doggy! Hvad? Vil han stikke af? What the? Din bastard, han skød mig. Okay. Burst fire. Skal vi prøve... Hvor kan vi gå hen? Lad os gå herop med ham her. Kan vi så skyde igennem ilden måske? Det er måske ikke en god ting. Okay, og ham her, han kan... Jeg tror, han er død. Lad os prøve at se, om vi kan gå herop. W. Kan vi gå herop? Kan jeg så nå ham? Kan jeg knife ham i... Han forsøger at stikke af, tror jeg. Okay, det kunne vi godt. Glimrende. Vi vandt. Okay. Reload all weapons. Det er rigtigt, det skal jeg huske. Og back to map. Vi skal minde mig om at reload min våben. Jeg glemmer det. Det var godt, vi overlevede den der... Får vi ikke noget loot? Jo, vi gør. Vi kan også sige reveal all, hvis ikke du gider at lootboxe dem en af gangen. Så vi fik en en maskinpistol, ser det ud til. Okay. Og en monocle. Det er sådan en enøjet brille. Den er gået i stykker, godt nok. Og et handkerchief. Så jeg tror, det er ting, vi kan sælge. Så lad os sige, vi tager det hele. Okay, done. Kan jeg så gå ind på min... Okay, vi kan gå herind. Så jeg har ikke spillet det så langt her, så alt det her, det er nyt for mig, så jeg beklager, hvis jeg sidder og råder, det må jeg lige leve med. 50. Se, hans armor. Kan jeg reparere hans armor på en eller anden måde? Use on Miguel. Nu reparerer vi hans armor. Cool. Og de har masser af bravery, de trænger til at blive healed. Okay, hvad har han? Han har 21-33. 20-26. Den er ikke så god. Så, hvorfor er den rød? Skill required. Nå, der er en skill, han skal have, som han ikke har. I kan se, når jeg peger på dem, så bliver den rød. Damage. Og helt nede ved våben, der står skill required. Og jeg har åbenbart ikke. Jeg tror, det er en pistol skill, som jeg skal have. Det har jeg ikke. Jeg har en gevær skill. Og den her, der skal have en sniper skill. Det har jeg heller ikke. Hvad med ham her? Kan han bruge nogen af dem her?
Nej, det kan han ikke. Så vi kan sælge dem der. Vi har 400 penge nu. Fedt. Eller hvis vi sælger tingene. Godt. Hvad er det der udråbstegn? Teams. Left clicking on the lower icon during overland journey text to the team screen, where you can heal characters to repair armor between battles. Det var det, vi lige gjorde. This is done by right clicking on a medkit or repair kit. The desired target. Okay, godt nok. Det var det, vi lige fandt ud af. Jeg er glad for, at der er det her kompendium, så hvis der er noget, du ikke kan finde ud af, så kan du gå derind. Her ser du som om der er en trader. Lad os køre over til ham. A village in the desert. The village is a state of great excitement due to the arrival of a traveling merchant. The merchant waves you over and spreads his wares out in front of you. Okay, lad os se, hvad han har at sælge. Han har gode ting. Lad os se, om vi kan... Kan vi sælge noget selv? Kan jeg sælge den der? Hvordan sælger man? Højre klik. Ja, jeg solgte det. I kan se hernede. Det kan være, jeg ikke skulle sælge den der sniper rifle der. Lad os prøve at se, om vi kan sælge det der her i. Ja, det kunne vi. Sådan. Jeg kom til at sælge pistolen. Det kan godt være, jeg ikke skulle gjort det. Vi skal i hvert fald have noget fuel. Det er godt nok dyrt. Hvad har det her? Ammo? Jeg ved ikke, om vi mangler ammo endnu. Bulletproof vest. Og hvad er det der? Det er armor repair kit. Den har vi... Har vi ikke flere af dem? Gå ud fra, at vi skal købe to af dem. Og så noget af det her. Og det der, det er ammo. Lad os købe noget af det. Og nu har vi ingen penge tilbage. Godt, done. Thank you, Mr. Trader Man. Okay, lad os se. Lad os prøve at gå herover. Jeg ved ikke, hvor langt det her afsnit det bliver. Om jeg klipper det op i flere, eller... Lad os se. Somewhere in the desert, you stop at the side of a Wehrmacht jeep parked at the ridge of a dune. Warily, you sneak closer. Hvad er det for noget weird noget, de laver her? As you peer over the ridge, you spot a unit of German soldiers, overseen by their officer. They are working on a pyramid, the tip of which protrudes a few feet from the desert sand. The pyramid is glistening black. It looks like it's made of solid obsidian. The soldiers have not noticed you. Okay, så lad os se. Jeg har en skill, så jeg kan ambush immediately, eller jeg kan gamble og vente og se, hvad der sker. Eller jeg kan withdraw og tage væk. Det ser ud som, at der er 1, 2, 3, 4, 5 i hvert fald. Hvem ved, om der foregår noget godt inde i den her? Skal vi prøve at vente og se, hvad der sker? Ja, lad os prøve at gamble. Eller vi kan angribe. Lad os prøve at gamble. Hov, de gik indenfor. After some time, you hear loud shouts. The officer pushes the soldiers excitedly aside and makes a strange gesture in the air. Moments later, a passage opens in the side of the Black Pyramid. The soldiers proceed into the structure. In a single file, the passageway closes behind them. Så de gik ind i den. When you finally get closer, you cannot see the slightest hint of a passageway anymore, or opening mechanism in the pyramid. You wait some time to see whether the Germans return, but eventually you give up and continue on your journey. Okay, så de gik ind i den, der jeg kan ikke komme ind i den. Nå, det er der ikke nok at ved. Vi kunne have angrebet dem, men vi kan ikke vinde hver gang.